på morgen. Klokken er 7:30. Og det er den 10. Og det er den 10. tror vi nok. Og der er frost på teltet endnu i nat. Og i nat har vi sovet godt. Ja, det har vi, og det trængte vi lige til. Cyklerne er frossen lidt til herovre. Nu kommer der en køretøj. Det er nok ved at være langt. Nej, nu kommer det. Vi kommer deroppe. Ja, det er fint. Se, hvor en morgenstemning. Ja, se, hvor en morgenstemning. Og der har vi albino nære end Marianne. Jeg kan se rigtig frisk ud om morgenen med mine nære læber. Jeg kan næsten ikke smide. Den ikke sådan helt. Og vi har endda smurt dem rigtig godt. Det der lys, det er meget skarpt. Tid siden, når vi ankom her til Gianze og fundet et sådan et sted, hvor de har sådan det, de kalder dormitory, og hvor vi skal sove i nat, og det er sådan Gigi og Tara, de bor i værelset ved siden af. Vi har fået sådan en værelse af dejlige senge, skal vi sove i, og så gik vi bare lige ned i gården her nu og lige fik noget koldt vand i hovedet og i håret. Det var simpelthen ren og skær luksus. Fordi i morgen skal vi til Sigarte, vi skal cykle 90 km, og der skal vi så have et ordentligt bad. Altså bo på noget hotel eller en slags, eller sådan noget, ligesom det her, men hvor der er sådan der inklusiv med bad, så. Men vi har heller ikke badet i 4 dage nu. Bil holder hernede, og gården, og Tara og Gigi er lige ved at vaske sig lidt hernede i dejligt koldt vand. Det har vi lige været nede at gøre. Bare lige sådan en klatvask. Det er jo ren og skær luksus, kan man sige. I morgen skal vi cykle 90 km og kommer så til Sigarte, og der får vi så overnatning med bad og sådan noget. Så derfor har vi ikke rigtig gjort noget lige yderligere end bare en klatvask. Og så har man så udsigten ud over bjergene herovre bagved. Og ellers så har vi lige hævet alt sådan udstyr ud. Og man kan se, at vi har lagt det hele til tørre, fordi vi sov et sted i nat, hvor solen den først lige kom frem en halv time tid, før vi skulle til afsted. Så det nåede ikke rigtig at tørre. Men heldigvis er vi kommet tidligt frem, og så har vi kunnet tørre det her op på den lille terrasse.